for 5. gang i den her sæson. I returkampen i pokalkvartfinalen den 5. december. Der endte Brøndby med at gå videre og samlede 4-3, så det var startskuddet for Frederik Biel. Klassiker Brøndby mod AGF. Værterne, som har givet bolden op. Daniel Vass. Karl med god boldkontrol. Så bliver han også lige hævet ned af Suzuki. Måske nærmest en del af taktikken at sige til AGF, at I må gerne være det boldførende hold, i hvert fald her i starten. Så også Sebastian Sebulonsen med nummer 2, der har vundet kampen om højre bakke over Sean Kleiber. Den plads skulle Sebulonsen have. At vise, hvor dygtig en spiller han er. Efter købskiftet fra Ajax i vintervinduet. De seneste 3 kampe. Glimrende lagt videre, og så en afslutning fra Wallis, som netop viser, at med forårs komme, så er det også en varm Wallis, der er kommet til Vestegnen. Mål for 4. kamp i streg. Og Brøndby, som efter en lidt afventet indledning, bringer sig i front her i det 13. minut. Er du noget lige at sige? 3 mål i de seneste 3 kampe, og nu kan vi så konstatere det. Så aktuelt sådan en direkte bronzeduel mellem de 2 store mandskaber. 2 store danske klubber, der ikke kan ramme begge. Det var en god bold op til Suzuki. Han kan finde en plads i mellemrummet. Kvistgården venter på lidt hjælp bagfra. Det kommer fra Wallis. Han går lige op. Vejmo bringer den i boksen. Kommer Suzuki hurtigt. Det er links nu også. Indkast AGF. Divkovic har taget dybdeløbet. Han kommer foran Tobias Mølgaard. Og så er han inde i banen. Venter på en blågul. Jamen han havde blågul med, og det var jo Ito Suzuki, som stadigvæk står og ærger sig over ikke at have fået afleveringen første gang. Olsen. Han havner helt over ved Divkovic. Lykkes med at få den forbi links. Det slår den ret langt væk. Et interview med Carsten V. Jensen ind på sporttv2.dk. Han også fortæller om sine ambitioner. Det er fint for skærmet. Brøndby, der scorer ikke mål mere end AGF, hedder det. Op på 45 mål. Efter de første 23 runder. Vil foretage nogle udskiftninger allerede nu, men han må da konstatere, at der er rigtig mange af de spillere, der gjorde det fantastisk godt. Ja, det er det jo. Det er jo en central og mere offensiv midtbanespiller, kan man sige, for en forsvarsspiller. Så ja, det er det. Men det vi jo også har set Kleiber gøre mange gange, når han har spillet den her højre bakke. Den her indskiftning fra Brøndby. Ja, nu kan jeg så komme med mit gæt lige inden, at vi finder ud af, hvad der rent faktisk kommer til at ske. Jeg tror, at Sean Kleiber kommer direkte ind på den. Kan jeg så stå her og konstatere, at der er point til Peter Gravlund, fordi det ser... Få præcist indlæg, men links lige ud til Suzuki. Og så her Kvistgården helt fri! Og på pletten det helt rette sted. Mathias Kvistgården, der sender Brøndby yderligere foran. En ny hurtig Brøndby-scoring. Scoret efter 13 minutter i første halvleg ved Wallis. Og nu er det Kvistgården, der scorer inden for de første 5 minutter efter pausen. Her starter han lige motorcyklen, og nu presser han jo så småt Patrick Mortensen som topscorer i Superligaen. Det starter for Divkovic. At Marko Divkovic har været rigtig godt spillende. Han laver lige en kæmpe brøler i starten, men altså fremadbanen har vel været Brøndby.
Så er der masser af plads at løbe på for Sebolonsen. Suzuki tilbyder sig i boksen. Suzuki med afslutning, men også lige forbi for japaneren. Markerer, den rammer en AGF'er. Ja, det er jo når fodboldholdene de var i første halvleg. Divkovic igen. Det er et godt indlæg. Suzuki igen tæt på. Og så er det Links, der til sidst sparker den ud af farzonen. Oha, det var tæt på 3-0. Altså, Divkovic vil jo i hvert fald, lad os bare lige fokusere på ham. Han vil jo synes, det er fedt at være vingbak i stedet for traditionel bak. Og kan han være mere offensiv, og det klæder jo hans spil. Det er jo fremragende indlæg. Altså, når jeg ser Henrik Dalsgaard og Max Power, så tænker jeg, at Uwe Rösler simpelthen ikke tør. Det har generelt været fokuskamp fra Patrick Mortensens side. For mange bolde, der er sprunget fra hans fødder. Så er der noget at løbe efter. Tænker jeg. Mathias Christensen, så er vi jo langt tilbage med Ben Turbo Christensen. Han er en del af Brøndbys A-træner-team her i foråret. Jeg var en del af, fordi begge to var på toppen af dansk fodbold. Ja, Andersson, der forsøger at komme igennem, og så en løs mulighed. En god bold ind mod Patrick Mortensen, som står det rigtige sted. Og Adder kan score imod Brøndby IF. Han har været nærmest helt væk som målscorer i det her opgør, men han viser sig som præcis det, han er. Den farlige mand. Og det kan give liv til AGF det her. Ja, for søren da. Superliga-topscoring, reducering. 15 i sin 28. kamp imod Brøndby. Han vil også tage Lyngby-tid med. Rajovic. Så derfor forstår jeg godt Birks tøven. Mads overplacerer. Et slat indlæg, men den bliver alligevel forlænget. Det er godt spillet. Der vender på Dalsgaard, som tog sig til skulderen. Rajovic og Suzuki, men der var ikke nogen 18-årige kantspiller. Det er godt lavet. Ja, et sløset boldtab. Suzuki giver den opfart over til Wallis. God position nu. Han vil længere ind i banen ved afsluttet. Også langt forbi. Der er mange Brøndby-spillere der. Men Vester har overskud til et dybdeløb. Suzuki har bolden. Ja, han venter på løbende bagfra. Der har han ikke samme energi længere. Sebolonsen. Spidsen for Brøndby-mandskabet. 0-0-kampen her på stadion. Godt lavet af Suzuki. Han kan rigtig finde en blågul. Der kommer Bischoff med afslutning. Jesper Hansen. En omgang velkommen til seniorfodbold. Og den takning fra Sebolonsen. Så er det forbi. Birk i begejstring. Og Brøndby